Høje Gladsaxe blev bygget i 1964. Det er 5 boligselskaber. Oprindeligt var det faktisk 6. Og det var Erhard Jacobsen, som var borgmester dengang i Høje Gladsaxe. Ja, han var borgmester i Gladsaxe. Men han havde så fundet ud af, at der skulle laves nogle bebyggelser her på bakken, hvor der lå 2 gårde. Den ene havde Københavns Kommune, og den anden havde Gladsaxe Kommune. Og de fandt så ud af, at Gladsaxe fik lov til at lave nogle små bygninger herude på marken. KAB, som var det 6. boligselskab, de sprang fra, så der er 5 boligselskaber i dag. Det er AAB, FSB, som bliver administreret af FA09, det er AB Gladsaxe, som har deres vejningsorganisation, så er det 3B, som bliver administreret af KAB, og så er det Lejerbo for Søren. Ja. Lejerbo, de har den første blok. Yes. Som regel, de bliver opført i 64. Der er 3 typer. Vi har en 16-etagers blok, som sådan en her. 235 lejemål. Dem har vi 5 af. Så har vi sådan nogle små søde 9-etagers. De er fuldstændig magen til 16-etagers, bortset fra, at de kun er 9-etagers. Og så har vi nogle små søde bitte 4-etagers. Alt i alt 1.971 boliger samlet på et lille bitte areal. Vi har 4.500 mennesker boende. For 10 år siden, da jeg startede, var der næsten 6.000 mennesker. Der er blevet en tendens til, at folk bor lidt mere for sig selv. Så der er blevet lidt færre mennesker i Gladsaxe, men der er stadigvæk 4.500 mennesker, som er ca. 10% af Gladsaxe Kommune. Jeg har fået lov til at fortælle lidt om det mest fantastiske ved Høje Gladsaxe. Og det er selvfølgelig vores udsigt, som er op fra lejlighederne ud over det store grønne område og helt ind over København, Sjælland. Man kan se Øresund på den ene side, og man kan se ud over Køge Bugt på den anden side. Så, vi havde en af de første ting, jeg var herude, da jeg startede, det var en, der klagede over, at der stod et lys og blinkede om aftenen. Og det viste sig, at det var fyret ned på Stævns. Og så sagde jeg til larmelejeren, det var okay, det måtte jeg gerne. Vi er cirka 30 mand i fællesdriften. Fællesdriften er en samling af alle de her 5 boligselskaber, som driver alle udearealerne. Alle de her, de er gået sammen. Tilbage i 98 lavede de en aftale med Gladsaxe Kommune og fik en særlig tilladelse fra det daværende boligministerium til at lave en samdrift, som hedder fællesdriften. Sådan så at afdelingerne faktisk hænger sammen på tværs. Og vi har så betonvedligeholdelsen, og vi har alle udearealerne og alle kloakkerne sammen fælles. Det er fordi lejelovgivningen siger, at hver enkelt afdeling skal være en selvstændig økonomisk enhed for sig selv med vandtætte skodder til de andre. De er så ikke helt vandtætte herude, fordi der er en fællesdrift, som ligesom tager en del af udgifterne. Men det har vi fået lov til, og det vi kører på en dispensation fra tilbage fra 98. Og det vi har jævnligt møde med Gladsaxe Kommune, hvor som tilser, at vi laver betonvedligeholdelsen på en ordentlig og fornuftig måde. Og det er selvfølgelig for at tilgodese lejerne. Vi har et huslejeniveau, som spænder fra 703 til 725 kroner per kvadratmeter per år. Og det er voldsomt billigt. Vi havde en diskussion, dengang vi skulle lave betonvedligeholdelsen, om vi skulle have Landsbyggefonden med ind over. Og så måske lave en inddækning med noget glas. Og det blev, voldsomt dyrt. Og Landsbyggefonden ville gerne være med, selvom det blev voldsomt dyrt, men så skulle huslejen hæves til omkring 950 kroner per kvadratmeter, ligesom det ligger på inde i Bellahøj. Det var beboerne ikke særlig interesseret i, så vi har bare taget vores opsparede midler, og så har vi lavet en betonrenovering, som Leif kommer ind på lidt senere. En af de andre mere interessante ting, det er, at vi har noget, der hedder katolisk beskyttelse. Tilbage i 97, 98, 99, der lavede vi en renovering. Nogen har hørt om Bolin-skandalen. Det snakker vi ikke ret meget om mere. Vi fik faktisk samtidig installeret sådan et system, som gør, at vi satte strøm til vores armering på de her bjælker, vi har på nordsiden af alle bygningerne. Alle 16-etagerne og alle 9-etagerne. Ikke ned på 4-etagerne, men på 16-etagerne og på 9-etagerne, der har vi et katodisk system udviklet af Force, som sender en strøm igennem, 12 volt strøm, og så ligger vi har sådan nogle, ja, det ligner faktisk sådan nede fra en James Bond-film nede i kælderen, hvor der er 25 røde lamper og sådan noget, hvor der sidder
hvor vi tjekker jævnligt, om strømmen, som går igennem, ligger på en 0,3 til 0,8 ampere, lidt efter vejret. Hvis det er meget vådt i vejret, så går der lidt mere strøm igennem. Hvis det er meget tørt om vinteren, så går det omkring 0,3 ampere. Og så brænder de her noder af, som sidder inde, der sidder på hver af de her stolper, som hedder her. Der sidder der på cirka 25 cm, der sidder der sådan en anode inde i bjælken, stolpen, søjlen. Både på søjlerne, ja. Og konsollerne. Yes. Og de bliver sådan skiftet en gang hver 8. 10. år eller sådan noget. Og sådan jævnligt. Og vi kan se på strømmen, om de er ved at være brugt op, og så kommer Force og skifter dem. Vi havde Rambøl til at vurdere, og de sagde, at vores anlæg, det kunne i hvert fald holde 10 år mere. Og så om 10 år, så skal vi så have vurderet, om det stadigvæk kan fungere, om det stadigvæk... eller vi skal have et nyt katolisk beskyttelsessystem. Men foreløbig så kører det fornuftigt, og vi har ikke set de store betonskader. Jeg snakkede lidt med min kæreste forleden dag, og hun havde købt nogle myggelys. Og hun sagde, at de kunne så holde myg væk. Ja, siger det, vi virker også på elefanter. Og det, vi ved ikke helt, om det der betonbeskyttelse, om det virker. Vi kan bare se, der er ikke sket noget med beton. Det kan være, fordi beton er vildt god, eller det kan være, fordi at det der katolisk beskyttelse, det virker helt vildt godt. Så vi tror på, at det er det katolisk beskyttelse, som virker, og det, ja, sådan er det. Vi er glade for det. Jeg hedder Leif, jeg kommer fra Ølgård Rådgivende Ingeniør, og vi blev for et par år siden spurgt af Ivan, om vi kunne komme med et bud på, hvordan det kunne renoveres, betonen herude i Høje Gladsaxe, fordi de havde nogle ting liggende, som var lidt dyre, og nogle af tingene, det var sådan næsten dødsdømt herude. Der vil jeg så lige gå lidt tilbage og sige, at vores erfaring med beton, den startede sådan, eller med den her type betonrenovering, den startede sådan i 94-95, hvor faktisk, jeg synes, det var meget sjovt, at Carsten han kom, fordi ham spurgte vi tilbage i 94, om han kunne bidrage til Nordre Munkegård. Der har vi to blokke, som vi renoverede for Ove Jensen Fonde. Vi har renoveret 26 huse, betonhus for Ove Jensen Fonde, og på samme måde. Og i 94, der renoverede vi det med tapecrete ude i Nordre Munkegård. Og hvis vi tager derud i dag, der står det lidt snavset i forhold til dengang, men ellers fuldstændig med den samme overflade og uden nogen betonsprængninger af nogen art. Vores udgangspunkt i det her, det er jo, at vi skal vide, hvordan beton det reagerer. Og med beton ved vi, at eller armeret beton, ved vi, at enten så skal det være helt tørt, eller også så skal det være helt vådt. Så har det en god funktion, så har det en god holdbarhed. Og det prøver man så at tilstræbe, og det kan vi jo ikke gøre her i det her værlige. Så det næstbedste, det er jo at sørge for, at regnvand ikke kan komme ned i konstruktionerne, og at konstruktioner kan diffundere på den anden side, der ikke bliver påvirket af regnvand. Og det er det, vi prøver at gøre her. Konstruktionerne her består af nogle søjler indvendigt, nogle konsoller. På konsollerne op på etagerne, der er der nogle hængesøjler. Hængesøjlerne, de hænger i armering fra konsollerne, og de bærer vandret last fra brystningerne. Og så er der nogle sokkelforkanter, det er de små på hver etage opad. Og derudover så har vi jo svælegangene, som også er mekanisk belastet, nemlig af færden på svælegangene. Det valgte vi så at renovere ved alle skader, som vi registrerede herude. Dem har vi åbnet tilbage ved armering, rengjort armering, men så har vi brugt tapecrete til at renovere med. Derudover så har vi overfladebehandlet på opadvendte overflader og på forsider. Der har vi behandlet med tapecrete, og på undersider der har vi behandlet med en diffusionsåben maling, som samtidig er CO2-hæmmende, det vil sige, at den
hæmmer den syre, den kulsyre, som luften opløser CO2'en i at trænge ind i betonen. Og det er den helt enkle metode, vi har brugt her. Derudover har vi så på svalegangene, der har vi lagt et epoxyprodukt, der hedder Conclad, og det er for at lukke svalegangene helt af, og samtidig gøre det slidstærkt. Det har den ulempe, kan vi sige, at det skal vedligeholdes en gang om året. Der skal vi sætte efter for revner, men til gengæld så lukker det helt tæt af. Vi har efterfølgende målt, ikke på denne her bebyggelse, for her startede vi først for 2,5 år siden, men på Nordre Munkegård, der har vi målt karbonatisering på overfladen, hvor vi har lagt overfladebehandling på, og den er ikke øget i 24 år. Vi har målt karbonatisering på undersiden, og den er øget med 4 mm. Og det vil sige, at hvis vi ved denne her behandling kan halvere karbonatiseringshastigheden på betonen, så har vi faktisk fordoblet levetiden af betonen. Og det, hvis der kommer noget, der er bedre, så bruger vi selvfølgelig det. Men indtil videre, så har vi ikke set noget, der er bedre end det her. Så det var sådan den korte historie af det. Velkommen her til Høje Gladsaxe. Jeg hedder Dorte Mathisen, og jeg er branchedirektør i Dansk Beton, som er et branchefællesskab i Dansk Byggeri. Og vi står bag de her arrangementer, som er kommet i stand på idé af Grete Pontoppidan. Hun kommer på lige om lidt, fortæller meget mere om det. Og så er vi også sammen med Dansk Betonforening om at få de her arrangementer op at stå, og der har vi også en repræsentant i dag, Anders, som repræsenterer idé- og foredragsudvalget i Dansk Betonforening. Og det her er jo så det femte af i alt 6 arrangementer om historisk beton, og der er jo heldigvis mange af jer, som har været her til de foregående arrangementer også. Og det her er jo særlig interessant, synes jeg, fordi hele den her periode fra 60'erne er jo også den periode, hvor betonen jo er begyndt at blive et voldsomt udskældt materiale i befolkningen og bliver egentlig synonym med betonslum og andre dårligdomme. Så det er jo en interessant periode at betragte og diskutere og se noget relevant og konkret byggeri for den periode. Så med de ord så vil jeg bare sige velkommen til og give ordet til Grete. Jeg er arkitekt. Jeg hedder Grete, har jeg forstået. Jeg har en virksomhed, hvor jeg laver rådgivning om kulturarv og om bevaring af moderne arkitektur. Og jeg har taget initiativet til den her foredragsrække, fordi jeg kan se, at der er et enormt behov for, at vi begynder at tale om en mere nænsom betonbevaring og også at tale om beton som et historisk og bevaringsværdigt materiale. Og så er dagens program for kort at fortælle om det femte arrangement, og det vil sige, at vi er nået til 1960. Vi har været igennem forskellige betonepoker. Vi har været igennem den uarmerede beton fra før 1890, og så betonen fra begyndelsen af århundredeskiftet, og fra 1930'erne og 1950'erne, og i dag så står vi altså midt i 1960'erne. Og det er jo betonelementernes tid. Og vi står i Høje Gladsaxe, fordi det er en af de fine montageplaner, som jo virkelig er 1960'er arkitektur, der vil noget. Og så står vi her, fordi at det også er et byggeri, som på mange måder viser alle de typiske problematikker med beton fra den tid. Både de rent tekniske, som vi jo allerede har hørt noget om med Ivan og Leif, men også sådan hele omdømmet og den måde, vi konciperer beton på. Og det er det, vi skal høre på den anden halvdel af det her program i dag. Og der skal vi høre først
Vibeke Andersson Møller, som lige smuttede over og fik sig en kop kaffe. Ja. Vibeke er kunsthistoriker og ansat på Nationalmuseet og forsker og har skrevet rigtig mange bøger, blandt andet om beton og 1900 eller det 20. århundredes arkitektur. Blandt andet den her om Fritz Schlegel. Og Fritz Schlegels overformynderi var et af dem, vi besøgte med det her arrangement i sommer. Og Vibeke, du har en bog på vej om industrialiseret byggeri efter 1900 eller efter krigen. Det skal ikke stå i 60'erne, bredere set. Okay. Ja. Ja. Men det får vi sikkert lidt at vide om lige om lidt. Så Vibeke kan give os det her overblik over perioden. Så kommer Mikkel Høholt på, og Mikkel er historiker og har lige afsluttet sin Ph.D. Denne her, Between Utopia and Dystopia. Og Mikkel har haft base i Dansk Center for Byhistorie i Aarhus, og er en af dem, der virkelig har set på, jamen, hvorfor er det beton har det her omdømme, som det har, det dårlige omdømme eller det gode omdømme. Så det glæder jeg mig meget til at høre, Mikkel. Jeg vil give ordet til Vibeke. Jeg har i princippet fået to emner i dag, nemlig byggeriets industrialisering efter 1945, og så hvorfor Høje Gladsaxe bygningsarv. Og så tænkte jeg, at det kan man ikke helt nå på 20 minutter, så jeg vil koncentrere mig om det sidste, og så kommer der forhåbentlig lidt af det første med, og så håber jeg, at det går endda. Så jeg vil lægge ud med spørgsmålet, hvorfor er Høje Gladsaxe bygningsarv? Og det er der to svar på, efter min mening. Det ene svar, det er meget enkelt, at Høje Gladsaxe bygningsarv, fordi det er bygget, det er simpelthen en del af den virkelighed, vi har at agere i. Det andet svar er lidt mere omfattende. Og det går ud på, at Høje Gladsaxe og alle det søskende, for der er jo mange, der ligner, selvom det ikke lige er Høje Gladsaxe, at det er bygningsarv, fordi de alle sammen er, hvad skal vi sige, er bærer af et velfærdssamfunds udtryk eller formsprog, hvad man nu ønsker at kalde det. Og i den her forbindelse, så vil jeg gerne tillade mig at sætte lighedstegn mellem montagebyggeri og velfærdssamfund. Det er sådan det. Så Høje Gladsaxe har en vældig masse historier at fortælle, som er vigtige og er vigtige i opbygningen af velfærdssamfundet. Helt kort, nu har vi det første billede på. Jeg vil forsøge at lave den her lille historie ved at slå ned på nogle enkelte træk i Høje Gladsaxe, og så håber jeg, sådan, at vi kan stykke noget sammen hen ad vejen på den måde. Men Høje Gladsaxe er stort, det har vi lige set, og det kan vi også se på billedet her. Det er rigtig mange boliger. Det er, nu tror jeg, du sagde, at der var 1971 boliger. Jeg havde hørt, det var 21, men lige meget om det er dig eller mig, der har ret, så er det rigtig, rigtig mange. Og oprindeligt havde man jo tænkt, at der skulle bo ca. 7.000 personer her. Det er så blevet mindre med årene, som du også fortalte. Det var ret interessant. Men der var altså, det var en stor boligbebyggelse. Og den var stor af flere forskellige grunde. Eller rettere sagt, primært af én grund, nemlig boligmanglen. Efter 2. verdenskrig var Danmark præget af en ganske omfattende boligmangel. Man havde også bolignød. Den eksisterende boligmasse var godt nedslidt mange steder. Så behovet for en bolig og nye og moderne boliger var voldsomt stort. Og det var også et behov, som man tog imod fra, eller var opmærksom på fra politisk side af, og ønskede at løse så godt, som det nu kunne lade sig gøre. Da man så samtidig havde en anden mangel, nemlig manglen på faglærte håndværkere, især murere, så var problemerne jo store, i hvert fald hvis man så til det traditionelle byggeri. Men det gjorde man så af samme årsag heller ikke. Man så til det industrialiserede byggeri som det, der måske kunne være løsnet det magiske svar på, hvordan vi fik afhjulpet noget af al den her boligmangel. I industrialiseringen af byggeriet var der jo også, at det skulle gå hurtigt, og i Høje Gladsaxe havde man jo sådan nogle historier om, at det var 5 lejligheder per dag, der blev opført. En 4-etages blok med 48 lejligheder kunne man klare på 77 dage, og 16-etages blok med 235 lejligheder kunne man klare på 5 måneder. Så det var generelt noget, der gik hurtigt. Og det var en vigtig pointe, når man skulle bygge så stort, som man skulle her.
Jørgen, næste billede, hvis du... Ja. Sammen med industrialiseringen af bryggeriet og noget af det, der præger Høje-Gladsaxe, så er det jo nok gentagelsen, der sidder i hovedet på mange af os, når vi ser billeder af det. Gentagelsen er vældig vigtig i Høje-Gladsaxe, og den er jo en logisk konsekvens af industrialiseringen. Montagecirkulæret blev vedtaget i 1960, og det var et tiltag fra statslig side af, hvor man gerne ville fremme industrialiseringen af byggeriet. Man ville gerne fremme det ved at stille en garanti på, at der kunne støtte til 7.500 sådan cirka boliger i den næste fireårige periode. Sådan så diverse implicerede aktører, ikke mindst fabrikanter, kunne gå i gang med at lave en langsigtet planlægning af elementproduktion og montageteknik. Så derfor kom der altså det her subsidieinitiativ fra statens side af. Og det mundede ud i fire store planer. Ballerup-planen var den første. Høje-Gladsaxe kom til. Albertslund Syd og Sydjyllandsplanen. Så tilsammen udgjorde de jo et godt og sikkert fundament for udvikling af industrialiseringen af dansk byggeri. Høje-Gladsaxe var i støbeskeen allerede inden montagecirkulæret kom til eller blev vedtaget, men tilpassede sig selvfølgelig de nye både økonomiske rammer og også nye byggetekniske rammer, og det samme skete for blandt andet Ballerup-planen. Og det der jo er kendetegnende, hvis vi tænker gentagelse af Gladsaxe, det er jo det præfabrikerede, det er elementerne, det er modulerne. Det giver en fast rytme. Nu har vi et af de gamle billeder her, hvor vi kan se den rigtige altanfacade. Men den gentagelsen af elementer, eller ganske få elementer, er jo det, der præger Høje-Gladsaxe. Og vi har, udover gentagelsen, har vi jo så også dette meget diskuterede emne, nemlig betongen. Vi har betongen i gavlelementerne, kan vi se det tydeligt i. Vi har det i de bærende tværvægge, vi har det i dækelementerne, vi har det i altanbrystningerne, og så har vi lettere fabrikerede elementer i facaderne og i øvrigt også i inventaret. Men gentagelsen var der, og gentagelsen var helt afgørende for industrialiseringen. Man kunne sige, når man ser på Gladsaxe, så kunne man selvfølgelig overveje sådan noget som gavlene. Hvorfor er det lige, man ikke udnyttede gavlene, satte nogle ekstra vinduer i til de lejligheder, der var så heldige at kunne få tosidig belysning, ændrede planløsningerne lidt osv. Og det lå jo ligesom i, ja, det lå jo, det er der mange, der tænker, men det lå jo i, både i montageteknikken, men sandelig også i montagecirkulæret, at man ønskede at undersøge, hvor rationelt man kunne bygge. Og det vil sige, der blev ikke ligefrem opfordret til, at man lavede sådan excesser ud i alternative formgivninger. Og derfor bliver sådan noget som gavlene i Høje-Gladsaxe, det bliver jo simpelthen et billede på, hvor vi er henne i industrialiseringen af byggeriet. Gentagelsen er også et udtryk for en vis form for demokratisk tolkning. Velfærdssamfundet havde jo et ønske om, at alle skulle bo godt, og om ikke de skulle bo lige, så skulle de i hvert fald bo rimelig godt. Og det er også det, vi ser her i Høje-Gladsaxe, at vi har et ønske om en vis form for social udligning, rent arkitektonisk, hvis man vinkler den på den måde, så rent helt bort fra byggeteknikken, så var der også et spørgsmål om, at man fra arkitektside af, og mange igennem flere årtier, jo havde arbejdet med det her med, at facaderne gerne måtte være ærlige i situationstegn over for indholdet, og et sted som Høje-Gladsaxe, hvor vi har lejligheder over hinanden, stablet over hinanden, stablet ved siden af hinanden, så giver det selvfølgelig sig selv, at der kommer det her gentagende eller repetitive motiv frem, om man vil. Gentagelsen bliver simpelthen dominerende på byggeteknisk, på demokratisk, ideologisk og på arkitektonisk niveau. Det var en helt bevidst handling. Næste billede. Hvis vi så kigger lidt på bebyggelsesplanen, så den bare ganske overordnet, selvom den ligger til dels op på loftet, men det går nok, så vil jeg sige, at vi har det lidt stort, det er der ingen tvivl om, og vi har boligerne i fokus. Det handler om at skaffe boliger til almindelige mennesker. Det kan vi se alene i bebyggelsesplanen. Det handler også om at give almindelige mennesker, hvis der findes sådan nogen, give almindelige mennesker adgang til de grønne områder. Det har vi jo selvfølgelig med den store grønne areal ned mod Utterslev Mose. Vi har det også i altanerne. Men det grønne areal var både natur, men det var også idræt og boldbaner osv., så der var også en pointe. Vi har det også i selve bebyggelsesplanen, hvor vi har det lille nærcenter herovre med skoler og kirke og center osv. Man ønskede simpelthen at skabe et sammenhængende
område, et nærområde, et nærlokalsamfund, der sådan dækkede behovene for det daglige behov, de værste fornødenheder. Så det er også noget, vi kan læse ud af Høje-Gladsaxes plan, at det er den vej, man vil gå. Og endelig kan vi jo læse, at parkeringspladserne, som ligger lige op under loftet her, at parkeringspladserne er jo stort dimensioneret her, og det er det jo af en grund. Det er det jo, fordi vi befinder os i et økonomisk opsving, begyndelsen af det. Man begyndte at bygge her i 64, sluttede i 68. Man regnede med, at de, der ikke måtte have bil, men havde bolig herude, de ville få det inden for få år, så der skulle selvfølgelig være plads til parkeringspladserne. Så på den måde fortæller alene bebyggelsesplanen os ganske konkret om både nogle forestillinger og nogle idealer om, hvad det var, man gerne ville på det her tidspunkt. Næste billede. Så er der højden. Simpelthen, hvis Høje-Gladsaxe er kendt for noget, så er det højden. Og højden var jo på den ene side rationelt, når man først var i gang med at bygge, så kunne man bygge nogle etager ovenpå, selvom det måske krævede lidt mere. Det interessante er, at det er de fire planer, der blev finansieret af montagecirkulæret, altså Ballerupplanen, Sydlandsplanen, Albertslund Syd og Høje-Gladsaxe, så var det her det eneste sted, man byggede højt, rigtig højt. Men det gjorde man så og fik nogle erfaringer ud af det. Højden i sig selv var et stridspunkt igennem hele 60'erne, og er det sikkert stadigvæk. Nogle kunne godt lide højhusene, kunne godt lide, at der var boliger i højhuse, og som du selv nævnte, Ivan, så er, du nævner udsigten i dag, det gjorde man også dengang. Udsigten var noget særligt. Udsigten var også en anden form for natur, man kom tæt på himmelvælvet, men udsigten var jo fantastisk, og ud over det, så havde man jo i hvert fald sikret sig, at der var både lys og luft i lejlighederne på denne her måde. Så for nogle var en bolig og en familiebolig i et højhus fuldt acceptabel. For andre var det derimod ikke. Og det var primært, det var dels diskuteret med isoleringen, altså isolationen, den sociale isolering oppe i højhuset. Men især var det børnene, man fokuserede på. Nogle mente, at højhuset var børnefjendske. Og det her med, at moren ikke kunne stå op på 10. etage og holde øje med, hvad ungen lavede nede på græsplænen, gjorde jo, at børnene kom for lidt ud, eller slet ikke kom ud, eller at moren mistede tålmodigheden, fordi hun skulle være med nede på græsplænen osv. Så der var simpelthen en række, hvad skal vi sige, sådan interne familieproblemer omkring boligen i højden. Men højden er jo også noget af det, der kendetegner 60'erne. Hvis vi tager det næste billede, så er der jo også lave blokke her. Og det er sådan set, det var jo den måde, man normalt byggede på i det meste af velfærdssamfundets boligbyggeri. Det var de der lave 3-4 etages blokke, som man brugte som standard boligmodel. Det har vi så også her. Og vi har så også den her, sådan, hvad skal vi sige, billedet her meget godt til at vise den vandrette opstribning af facaderne, der blev vældig, vældig vigtig i perioden, eller dominerende i det arkitektoniske udtryk i perioden. På billedet her kan vi også fokusere på noget andet, nemlig selve det præfabrikerede element, altså modulet, elementet, standardiseringen, der var grundlaget for alt, hvad man gjorde, når man arbejdede med montagebyggeri. Elementerne var jo praktiske, de var store, de var ikke nemme, men de kunne støbes, og det var rationelt at støbe store elementer. Og det betyder også, hvis vi kigger på det ud fra sådan et arkitektonisk vinkel, at vi får de store elementer ind som et helt nyt element i formsproget eller i arkitekturen. Det store element bliver pludselig den normale enhed, og det vil sige, at hvor man kommer fra et traditionelt modbyggeri, hvor man har forbandt og mursten og mørtelfuger, og det hele er sådan finmønstret, om man vil, så får vi disse store flader, som får et helt nyt udtryk og en helt ny fortælling til byggeriet. Og det samme gælder, hvis vi fokuserer på fugen. Ser vi den traditionelle fuge i et murstensforband for os, så er det jo igen den fine opstregning. Her har vi pludselig de store fuger, de store samlinger. I det hele taget bliver skalaen jo dimensioneret op, ikke alene i bebyggelsesplanen, men også i selve facadeplanen. Og det giver nogle andre udtryk og nogle andre sammenhænge. Det sidste, vi skal se på her, det er jo så selve elementerne. Og nu har vi jo en gavl her med beton. Beton er jo det helt store i denne sammenhæng, ikke bare i dag, men også på det her tidspunkt. Og når man fokuserer på betonen, så kan man sige, så var det her med det synlige beton, der jo sidenhen blev gemt så godt væk af skalmur og alt muligt andet, det var jo noget af det, man var vældig, vældig optaget af. Og hele branchen igennem 60'erne vidste godt, at der var, kunne være et problem med betonen. Nu har vi lige hørt, hvor fint betonen faktisk er.
her på stedet, og det er jo glædeligt, men generelt var der meget stor omsorg for at udvikle betonoverfladen som produkt. De glatte betonelementer, der skulle ikke ret meget til, ret mange ujævnheder til, før de var meget synlige. Det, betonen havde et dårligt ry, fordi det i regnvejr kom til at se meget, meget blakket ud osv. Og alle de ting arbejdede branchen med at forbedre op igennem årtiet, og endte sådan på standardmodellen med de fritlagte sten i overfladen. Men man kan sige, at i Høje Gladsaxe har vi et eksempel på et midterstadie i det her i 60'erne, hvor vi altså har en beton, der fungerer, men stadigvæk arbejder med den plane flade. Det er også et udtryk for sin egen byggetekniske historie og et skridt på en byggeteknisk forædlingsvej, eller hvad man nu skal sige. Næste billede, Jørgen. Tak. Så er der altanerne. De altaner, vi ikke kan se i dag længere, fordi man har fået udestuer i stedet for. Altanen er jo interessant, fordi den er jo ikke nogen nyskabelse på det her tidspunkt. Men den var i høj grad en nyskabelse for almindelige mennesker, når vi går tilbage til funktionalismen i 30'erne. På det tidspunkt var altanen et fantastisk tilskud til almindelige menneskers bolig, og undskyld den her betegnelse med de almindelige mennesker, men altanen gav mulighed for udluftning, den var med sammen med vinduerne til at give lys til boligerne, så man også kunne se og gøre rent for eksempel. Og så var den selvfølgelig sund, lys og sol og luft var sundt, og altanen blev jo i 30'erne dette nye lille private udeopholdsareal, som man kunne have i fred, hvis man ikke ellers gad gå ned på græsplænen sammen med de andre. Og det ideal, der kom frem i 30'erne af, at det var det, der hørte til en fornuftig bolig, en anstændig bolig, det har vi jo stadigvæk i 60'erne, og det er også det, vi ser i Høje Gladsaxe, at altanen er stadig en meget, meget vigtig del af tidens boligideal. Og så har man det, og det kan vi så desværre heller ikke se i dag, men så har vi det, at alle de her altaner, der kom til, jo også kom til at lægge en form for reliefvirkning i facaden. Facaden blev lidt mere spændende, og der kom noget dybde og noget skygge og lys, relief osv. Så på den måde kunne altanen altså også noget ekstra. Næste billede, Jørgen. Så kan vi ikke i dag komme op til 15. etage, men det er billedet herfra, eller 15. sal. Der er noget med placeringen i landskabet af Høje Gladsaxe. Det er unikt. Det, jeg har talt om indtil videre, er virkelig noget, vi kan finde i rigtig mange montagebyggerier fra perioden. Men Høje Gladsaxe havde sin egen historie med udsigten og med beliggenheden osv. Området her var ejet af Københavns og Gladsaxe Kommune i sin tid. Og omkring 1940 havde man store planer for at bygge på området. De første planer gik ud på at udstykke det hele til parcelhuse. Det gik man så væk fra, og i 41 så fik man tilknyttet Wilhelm Lauritsen som byplankonsulent til kommunen, sådan så man kunne se, om man kunne gøre noget bedre med det her. Og det kunne man for så vidt, fordi sammen med kommunen eller sammen med Lauritsen fandt man ud af, at man kunne lave en parkbebyggelse. 3-etages blokke, 2-etages rækkehuse, og så ville det være godt. Så gik der et par år, hvor der ikke skete så meget, og i 43 kom man så tilbage med to planer. Den ene lignede den første, og den anden, der byggede man højt. Og det var vist nok i høj grad byplanafdelingen for Københavns Kommune, der kom ind og havde præget den udvikling. Man havde jo forbilleder i udlandet for at bygge højt, og nu blev det så også overvejet at bygge højt her. Pointen var jo ikke bare at bygge højt, men også at beskytte det område, vi har her, eller skåne det for byggeri, så man både på kunne være god ved naturen ud mod Utterslev Mose, men også kunne bruge det til idræt. Og blandt andet var golf- og skiløberforeningerne her i området, de var interesseret i, at man holdt området, eller holdt det grønne urørt, så man kunne få lov at boldre sig der. Og det var også det, der man blev besluttet i slutningen af 50'erne, to kommunerne, så er den beslutning, at man byggede højt. Og det er så det, vi står med resultatet af i dag. Næste billede. Hvis vi så zoomer ind på et par lejligheder. Her har vi et par lejlighedsplaner fra de 16-etages huse. Så ser vi jo en anden fortælling. Vi ser store, rummelige, moderne, rimelig veludstyret boliger. Vi ser gode boliger i modsætning til det, som mange kom fra på det her tidspunkt. Tredje baggård, eller hvad det nu var. Og det var en vigtig pointe i skabelsen af velfærdssamfundet, at man havde gode boliger, at de boliger, man byggede, ikke bare var en bolig, men faktisk kunne noget ud over det, man var vant til.
Og så vidt jeg har gennemskuet, nu må du rette mig, Ivan, hvis det er, så er der primært 3-etagesboliger i de høje. Det er dem, der fylder mest her på ca. 80 kvadratmeter. Og i de lave, så er vi over i 4-5-værelsesboliger, der svinger sådan mellem 90 og 110. Hvor er det godt, man har nogen til at tjekke her. Ja, det er godt. Så det er altså store boliger. Det var ikke det, folk var vant til nødvendigvis i hvert fald. Så det er store boliger. Det der også er, er boliger, der er præget af konstruktionssystemet. De bærende tværvægge, som jo drøner ned igennem husdybden, var lige ved at sige, de dybe huse, tilsammen gav de jo nogle helt karakteristiske planer, der var bundet af teknikken. Og det er jo så, at lejligheden eller rummene bliver forholdsvis smalle og dybe. Lejligheden bliver skåret op i skiver, som man sagde. Det er jo noget af det, man sidenhen har klandret lejligheder af den her type for. Men de var der. De var store. De havde også en mørk kerne, fordi husene var så dybe, som de var på det her tidspunkt. Men alt i alt, så er det altså i en lejlighedsplan som denne her, med alt det moderne, der ellers måtte være, har vi jo et rigtig fint anderledes aftryk af, at her har vi også velfærdssamfundets lejlighedsplan eller boligplan, hvad vi nu skal kalde det, har vi også her. Næste billede. Så er der sådan det rent arkitektoniske. Høje Gladsaxe er senmodernisme, det er repetitionsarkitektur, det er senmodernisme. Og det er udover langt hen ad vejen, eller modernismen har jo rod tilbage for Danmarks vedkommende i 30'erne i funktionalismen, og det har, dermed havde mange af de arkitekter, der byggede her, faktisk også det sociale engagement med sig, som man havde i 30'erne. Man ville gerne gøre det godt for de mange. Det samme er præger arkitekturen her, men der er jo selvfølgelig også noget, der hedder formsprog eller arkitektur, eller hvad vi nu skal kalde det. Og det har vi i senmodernismen her, som er umådeligt glade for især den sådan vandrette opdeling af facaderne. Det har vi også her. Vi har også, eller rettere sagt, hvis vi ser i forhold til funktionalismen, så havde vi jo Le Corbusiers idealer med de lange vinduesbånd, hvor bygningerne næsten blev skåret over, fik panoramaudsigt osv. Og det har vi ikke i Høje Gladsaxe, men vi har de tætstillede vinduer, vi er meget tæt på. Så der er også et træk. Og så har vi sådan den funktionelle differentiering af facaderne. I Høje Gladsaxe er det lidt skjult på grund af altangangsfacaderne, men ellers så vil man tydeligt kunne se, at her har vi en indgangsfacade, på den anden side med altanerne har vi en stuehave-altanfacade. Så på den måde er der også en, hvad skal vi sige, en funktionel artikulering, eller hvad vi nu skal kalde det, i bygningerne her. Det vi så også ser, for nu at prøve at knytte an til noget af det, jeg startede med, er også, at vi har jo også igen det ensartede funktionsindhold, den abstrakte, der går sammen med den abstrakte formbehandling, og modulet, elementet, bliver jo simpelthen det arkitektoniske motiv i et byggeri som det her. Så hvis jeg skal forsøge at opsummere lidt, så vil jeg sige, at montageteknikken gav os et nyt formsprog, de store enheder og alt, hvad dermed fulgte. Den gav os et nyt formsprog, en ny måde at opfatte arkitektur på, eller at lære at opfatte arkitektur på. Og hvis du tager det næste billede, Jørgen, så slutter vi af, hvor vi begyndte. Så kan man sige, at Høje Gladsaxe er en syntese af ideologiske, politiske, byggetekniske, arkitektoniske, økonomiske overvejelser. Alle sammen overvejelser, der var tidstypiske, eller der var typiske for tiden og typiske for velfærdssamfundet. I Høje Gladsaxe kan vi aflæse byggeteknikkens udvikling, industrialiseringens udvikling. Vi har den fastfrosset, om vi vil, på et bestemt sted her. I voksealderen kunne man også kalde det. Vi kan se i Høje Gladsaxe, at vi har sådan velfærdssamfundets bestræbelser på at gøre noget godt for samfundet, skabe gode boliger. Og vi har også arkitekternes, ingeniørernes og rådgivernes i det hele taget deres tiltro til, at arkitekturen kunne gøre en forskel. Høje Gladsaxe er et vidnesbyrd eller en fortælling om velfærdssamfundet, om hvordan vi byggede velfærdssamfundet op. Og på den måde også et fundament for det samfund, vi har i dag. Og på den måde er Høje Gladsaxe simpelthen et lille stykke Danmarks historie, eller et stort stykke, afhængig af, hvad man vil. Som det allersidste vil jeg sige, at jeg synes, det er vældig vigtigt, når vi tænker arkitektur eller arkitekturhistorie, eller hvad det nu er, at vi ikke sådan udgrænser det, hvad skal vi sige, det almindelige, alt det, der ikke er blevet kanoniseret i de store værker. Det er ikke kun det ikoniske, det er kun det elitære byggeri, der tegner dansk arkitektur eller dansk byggeri. Det er også den hverdagsarkitektur, som vi har her i Høje Gladsaxe. Og med hverdagsarkitekturen mener jeg jo den arkitektur, der omgiver os. De fleste af os, rigtig meget af
af dagens timer og årets dage osv. Det er den, der udgør vores hverdag for mange. Boliger, kontor, svømmehallen, alt muligt andet. Alt det, der blev bygget i 60'erne med og uden montageteknik, men rigtig meget i montageteknik. Så det er vigtigt, at vi fastholder respekten for bygninger af denne her type. Det er også vigtigt, når vi tænker renoveringer. Jeg skal ikke gøre mig klog på teknikken. Men at vi fastholder nogle af de historier, som de kan fortælle os om. Hvad er det, der skete her? Hvordan var det, det opstod? Sådan, så de kan blive ved med at være en del af den Danmarks historie, eller en del af vores fortælling videre frem. Og så har jeg sikkert talt for længe. Tak for nu. Super. Ja, altså som Grete sagde, så er jeg historiker. Og jeg kan sige, jeg er mere specifikt by- og kulturhistoriker. Og det betyder så også, at mit fokus måske er lidt anderledes end nogle af de andre oplæg, der har været måske til nogle af de andre gange, det har været holdt. Altså jeg kommer ikke til at tale så meget om beton som i forhold til bevaringsløsninger, i forhold til typologier eller i forhold til æstetik. Men jeg er mere interesseret i beton som et kulturhistorisk fænomen. Og mere præcis som et, kan man sige, som en indgangsvinkel til at forstå historiske problemstillinger. I det her tilfælde til at forstå udviklingen og kollapset af en særlig modernitetsforståelse, som prægede ikke bare Danmark, men altså store dele af den vestlige verden i sidste halvdel af det 20. århundrede. Og for at præcisere det, så vil jeg starte med to citater. Ganske skift en. Fordi i 1970, der kårede BT Danmarks kønneste by. Og der faldt valget på Gellerupplanen, som på det tidspunkt var under opførelse vest for Aarhus, for her Gellerup ved Aarhus betonby med trivsel. Og i motivationen for, hvorfor de har valgt det, der skriver de, det er en by planlagt med tanke på beboernes trivsel. Derfor den kørende trafik adskilt fra den gående. Derfor der tilført byen en række fællesskabscenter. Den får eget teater, eget gæstehotel, indkøbscenter med overdækkede gader, store sports- og motionsarealer, indbydende, kratbevoksede lejelommer for børnene i lange slugter i dalene mellem boliger, hvor beboerne kan flytte vægge, danne rum og hvor de har store lyse altaner. Der er bodega og kollegium. Unge og gamle i skøn forening i store og små boliger. Plads til syge og handicappede mellem de raske. Det er blot nogle af de ting, der har gjort BT's valg af Gellerup som Danmarks kønneste by let. For en by er ikke kun køn blot på grund af idylliske gader, toppet brosten, gamle huse, bindingsværk og stokroser. En by kan i langt højere grad være køn, fordi den er tænkt køn, smukt, varmt og menneskeligt. Det er Gellerup. Så det er jo altid meget godt det her, og meget idyllisk. Hvis man 1970, juni 1970. Men hvis man dykker lidt dybere ned i artiklen, så kommer det citat, som der er på næste slide. For der står nemlig også, hvad der tilsyneladende ikke hidtil at kunne gennemføres i noget andet moderne dansk boligbyggeri, praktiseres i Gellerup. Med rette kritiseres de mange nye etageboligblokbyer i beton andre steder for umenneskelighed. Det er store grå ørkner, fantasiløse, farveløse sovefabrikker. De her citater, de indfanger meget godt den komplekse position, som de store modernistiske boligplaner fra 60'erne indtog i det danske samfund i 1970. På den ene side, der var Gellerup ligesom det materielle bevis på de samtidens socialdemokratiske idealer om social omfordeling og lighed, realiseret gennem fremsynet planlægning, teknologisk innovation og økonomisk vækst. Men på den anden side, så var Gellerup også undtagelsen, der bekræftede reglen, at de her modernistiske boligområder, primært i beton, var lige med kedsomhed, monotoni og i bund og grund socialt utilpassede mennesker. Og det er beton ligesom så repræsentant for den her modernitetens tvetydighed, som jeg har arbejdet en del med i mit PhD-projekt, og som jeg vil komme ind på i mit oplæg her og give lidt forskellige udpluk. Du må gerne skifte. Men hvis vi går tilbage til 1960'erne, lige for at starte ud, de glade 60'ere, jamen så er det efterhånden en velkendt historie, at de store modernistiske boligplaner for det her årti udgjorde holistiske forsøg på at skabe nye typer af urbane samfund. For eksempel Gellerupplanen, også Vollsmose, Brøndby Strand og andre af de her store boligplaner, de var ikke blot tænkt som boligområder, men som nye byer, komplette med selvfølgelig store, fine lejligheder,
men også rekreative faciliteter og kulturelle tilbud, hvor det moderne fritidsmenneske kunne realisere sig selv. Moderne butikscentre, let adgang til offentlige institutioner, som for eksempel børnehaver og skoler. Så de her områder, ligesom mit argument, de skulle ikke bare huse velfærdsborgeren. De skulle skabe en særlig version heraf. Som den amerikanske historiker Rosemary Wakeman formulerer det, så hun siger, it was not the towering spectacle of capital cities that captured the post-war imagination so much as the futurology of the ordinary. Og i Danmark så er de her boligplaner i høj grad indbegrebet af det. De materielle faciliteter i de her områder, som ligesom skulle danne rammen for hverdagslivet, de blev tillagt en, kan man sige, en særlig fascination og et nærmest utopisk potentiale i de her tider. Og en af mine yndlingseksempler på det, som jeg har taget med i dag, det er skraldesuganlægget i Gellerup. Det er godt nok i stål, det håber jeg er okay til det her betonforedrag, men jeg har alligevel taget det med alligevel, og så skifter til det næste. Fordi i Gellerup, der installerer man et skraldesuganlæg efter svensk forbillede, og Brabrand Boligforening, de er så stolte af det her, hvad hedder det nu, skraldesuganlæg, at de fremhæver de salgsbrosyrer som et salgsargument for at bo i området, hvor de kalder det en kæmpe støvsuger. Og der skriver de, det vil ikke være muligt for dem at finde ildelugtende skraldespande. De lægger blot affald i skakten, som fortsætter et stort underjordisk rør. Herfra suges affaldet af en kæmpe støvsuger videre til varmecentralen. Kun nogle procent slakker bliver tilbage af de mange tons affald fra hele området. Støvsugerens sugeevne er enorm. Selv genstande så tunge som brosten kan transporteres gennem anlægget. Og jeg kan sige, udover at afspejle det nærmest futuristiske narrativ, der kendetegner fremstillingen af hverdagslivet i de her områder, altså det at, hvad hedder det nu, komme af med skraldet for eksempel, jamen så viser det også, hvordan kan man sige, modernismens idealer om klinisk renlighed, de blev medieret gennem de her områders materialitet. Renlighed og sundhed, så at sige, materialiserede sig i den kæmpe støvsuger, som holdt uhumske lugte og dårlig hygiejne på afstand, når affaldet rejste isoleret fra menneskelig kontakt. 1970, eller starten af 1970'erne, det er fra 72, er dog virkelig det sidste tidspunkt, hvor man kan finde de her positive fremstillinger. 72-73 kan du stadig finde dem i salgsbrosyrer, der kører de stadig med det her narrativ, men det er ligesom væk i medierne allerede der. Hvis du vil skifte, så kommer det her mediebillede nemlig frem i løbet af første halvdel af 70'erne. Man begynder at få artikler som livet i betonbyen, angsten, volden, kedsommeligheden, højhusboligerne giver folk stress, hærværk og vold i betonbyen. Og det her mediebillede, det gør sit indtog på utrolig få år. Men for ligesom også at forstå, hvad der er på spil her, og også måske mere specifikt, hvilken rolle betonen spiller, så skal man også kigge på nogle af de sproglige nydannelser, der også sker i starten af 70'erne. Fordi beton begynder gradvist at blive brugt som et præfix i dannelsen nye neologismer. Og mere specifikt så bruges beton til at signalere, at et særligt fænomen eller et særligt standpunkt er, og jeg citerer den danske ordbog, stift og urokkeligt. Og man kender jo nedsættende betegnelser, for eksempel som betonlæppe, betonkommunist. Men vi ser det også blive knyttet direkte til den her type områder. Man begynder at se begreber som betonjungle, betonørken og betonslum. Og særligt begrebet betonslum er interessant for at forstå den transformation, som de her boligområder lynhurtigt undergår i den offentlige debat. Betonslum, det henviser nemlig til en genfortolkning af slumbegrebet, og dermed også til en genfortolkning af fattigdom som et socialt fænomen. Hvis du vil skifte til næste slide. Altså, slum var tidligere knyttet til en meget materiel form for fattigdom, som I kan se her. Det begrebet det blev udviklet i England, eller det vandt frem der i 1840'erne, som et slang for room eller back room, og henviser lidt til et form for lokale, baglokale, gyde eller smøge, hvor arbejderne levede i de fremvoksende industribyer. I Danmark ser vi det første gang brugt i starten af 1900-tallet af kristne organisationer, og i 1938 der bliver det en officiel betegnelse, som såkaldte saneringsmodne kvarterer eller boliger kunne have forhæftet på sig. Vi får en ny saneringslov på det her tidspunkt, hvor der kommer
styringsredskaber til, hvad hedder det nu, at kunne rive forslummede boliger ned. Og ser vi på kriterierne for, hvad slum er i den her lov, jamen så er det materielle mangler, som mangel på lys og luft, overbefolkning, dårlig isolering og afløbsforhold og lignende, som ligesom er udslagsgivende for, om noget kan være slum. Og ud fra den her logik giver det jo ikke meget mening at betegne lejligheder i Gellerup eller Vollsmose eller Høje Gladsaxe som slum. De var jo udstyret med boliger, der både teknologisk og størrelsesmæssigt lå over samtidens gennemsnit. Man kan sige, at betegnelsen betonslum peger således mod en ny og mere abstrakt form for slum, hvor beboernes, kan man sige, sociale dispositioner blandt andet bliver udslagsgivende. Og den afspejler samtidig en forskydning i forståelsen af, hvad vil det egentlig sige at være fattig, som har fundet sted i 1960'erne, hvor velstanden jo stiger, eksplosivt. Så fokus er i mindre grad på fattigdom, som materielt fænomen, men i høj grad noget abstrakt, noget relativt, noget socialt. Man taler også om hele the rediscovery of poverty i de her årtier. Et grundlæggende karakteristikum ved den måde, de her områder begynder at blive fremstillet på i 70'erne, det er, at de bliver fremstillet som et arnested eller som en katalysator for problematisk social adfærd. Og en gruppe, som typisk bliver fremhævet som særligt følsomme over for betonslummens såkaldte skadelige effekter, det er ungdommen. Og hvis du skifter til næste billede, så er der en artikel her, der indfanger det meget godt fra Ekstra Bladet fra 1974. Unge drikker for at klare sig i betonslum, som omhandler Gellerup. Og som de skriver her, bajer og beton er hverdag for de unge i Gellerup-planen. Det er denne samling af menneskesiluer i udkanten af Aarhus, der følge en frisk rapport i højere grad blev bygget af hensyn til betonindustrien, end til de personer, der skulle bo i dem. Teenager må drikke for at udholde den ellers så dræbende ensformighed med segmentgiganter på alle sider. Det vi også ser i den her fremstilling, det er blandt andet, hvordan at følelser begynder at blive brugt til at fremstille de her områder. Det bliver højere grad knyttet til ensomhed, kedsommelighed, frygt. Man kan sige generelt, så er medierne en ret central kanal, hvor igennem den her kritik den bliver formuleret i 70'erne. Men der er også andre kanaler, hvor det finder sted, og et af dem er populærkulturen. Og hvis du skifter til næste, så har vi blandt andet det her. Det er den folkekære serie Huset på Christianshavn, som bliver sendt mellem 70 og 77. Og seriens hovednarrativ, altså den her idylliske fremstilling af det sociale miljø i et arbejderkvarter på Christianshavn, jamen det repræsenterer i sig selv en implicit kritik af de her områder. Den romantiserer netop et type boligområde, som 10-20 år før ville være i farezonen for at få prædikatet slum hæftet på sig. Men serien ved flere lejligheder kommer også med en eksplicit kritik af modernistiske boligområder, og jeg har taget to afsnit med. Eller ikke, vi skal se, men eksempler. Så lang tid har jeg alligevel heller ikke. Men det første, det hedder Vi flytter. Og det er allerede fra 1970 faktisk. Og fortællingen, det er, at Olsen, han er ved at være skide træt af at bo i de lejligheder. Og det kulminerer ligesom, da han falder igennem køkkengulvet. Og han beslutter sig for, at de skal flytte. Og han har allerede fundet et hus ude i den urbane periferi. Det, der er så interessant, det er, at det er fremstillet som drøm om parcelhus. Han vil købe et hus. Men man kan se, når de går ud og besøger det derude, jamen det er jo ikke tale om et typisk parcelhus, det er et seriefremstillet, industrialiseret, modernistisk, tæt lav byggeri, de kommer ud og se. Og de andre er selvfølgelig overhovedet ikke interesseret i det, og det er han stadig, men han ender selvfølgelig ikke med at flytte derud, som alle, der har set serien lidt ved. Altså så, men det er så Emma, som er hende, der ejer Rottehullet, den lokale bæverdæng. Hun kender området, og hun spørger Olsen, lidt snedigt, hvor er det tætteste værtshus egentlig derude? Og så kommer man til scenen her, hvor Olsen går rundt i, hvad der jo også en af modernismens sådan, typiske steder, nemlig det store shoppingcenter, og leder efter en bar. Han finder så ud af, at der ikke er nogen inden for 6 km radius, og så som hele afsnittet slutter med, han siger, det er jo ikke et menneskevenligt miljø. Det næste, Hus til salg, er fra 76, og fortællingen er der, at hende, der ejer huset på Christianshavn, hun er død,
Og i hendes testamente, der har hun ligesom givet en købsoption til beboeren, de kan købe huset. Der er selvfølgelig nogle dubious guys inden fra København, altså byen. Storkøbenhavn fremstår altid som kapitalen, når den fremstiller. De kommer selvfølgelig, og de har en plan om, de gerne vil købe huset. De vil gerne købe hele gaden, og de vil gerne, hvad hedder det nu, lave det om til liebhaverlejligheder. Og så stiger huslejen selvfølgelig så meget, det har de ikke råd til. Altså, hvis de skulle blive boende. Men de fyre der vil købe det, de har et tilbud, hvor man kan blive genhuset. Så har de sådan en genhusningsbus, man kommer ud i. Og der kommer de ud og kører rundt i det der Avedøre stationsby. Som det er lidt svært at se, men der kører forbi et skilt, hvor der selvfølgelig har navnet Ødeparken. Og vi skal se, der det er ansigter, mens de kører rundt derude, hvis man kan indfange det. Og det er simpelthen, kan man sige, malet i deres ansigter. Den gro, det vil være at bo derude. De ender selvfølgelig ikke med at bo der, fordi det, der sker, det er, at Olsens søn, som lige pludselig er blevet voldsomt interesseret i arkeologi, han har fundet et lokum i kælderen fra Carl Gustav-krigene, som så gør, at huset meget, kan man sige, symbolsk bliver udpeget som national kulturarv og må derfor ikke rives ned. Begge afsnit, de opstiller altså, hvad kan man sige, et modsætningsforhold mellem det varme sociale miljø på Christianshavn og den kolde, fremmedgørende modernitet i den urbane periferi. En anden kanal, hvor vi ser den her kritik blive formuleret, jamen det er skønlitteraturen også. Og jeg har to af de tidligste eksempler med de to bøger her. Det ene, det til højre, det er Michael Buchwalds kollektivroman Blokland fra 1975, som er udgangspunkt i den amerikanske filosof Herbert Marcuses teori om det endimensionelle menneske skiller livet i det fiktive Blokland. Det andet er Bent Hallers ungdomsroman fra 76, Katamaranen, som følger to drenge, Thomas og Peters, forsøg på at undslippe den aalborgensiske betonslum sociale virkelighed ved at forsøge at flygte til Sverige i en faldefærdig katamaran. Og begge romaner tager deres udgangspunkt i et modernistisk boligområde. Og fælles for dem, forfatteren, det er, at de her områder, jamen, det er ikke bare en neutral baggrund. Det er områder med deres egen distinkte logik, som er helt central for hovedpersonernes sociale forfald. Hos Haller så er det tydeligt ved, at de mest korrumperede unge i området, det er også dem, der har boet der længst. Peter, som for nylig er flyttet til området, jamen han er stadig præget af sådan en barnlig uskyld. Hvorimod karakterer som Jørgen og Thomas er hærdet på en helt anden måde. Og citatet på næste slide viser det meget godt. Hvor han skriver, at Jørgen var kommet til at hade Thomas så intenst, at han havde betalt en af de store drenge til at ordne ham. Men Thomas kendte alle trick. Han havde boet i betonmiljøet i 10 år. Han kendte alle sammensværgelser og løse rygter. Og da den store dreng standsede Thomas, en gang da han var på vej over i supermarkedet, hævde Thomas en kort cykelkæde op ad baglommen og slog drengen tværs over ansigtet. Så var den kom overstået, og Jørgen blev forsigtig. Mest tydeligt er det dog i det kapitel, hvor Jørgen der, han begår selvmord. Ved, hvad hedder det nu, at springe ud fra lejlighedens altan, hvor til Haller noterer, at han havde også levet hele livet på 8. sal. Og det, der så endnu mere understreger, hvad kan man sige, boligområdets miserable tilstand, det er, at underboen, da han ser det, nu trækker bare på skulderen og siger, nå, endnu en. Hvis vi skal se lidt nærmere her på betongens rolle til sidst, jamen så er det interessant, at den er ikke bare en, hvad kan man sige, form for metafor for fremmedgørelse. Altså, den tilskrives en aktiv rolle rent destruktivt. Og det ser vi blandt andet hos Buchwald, som skiller en række ungdomsgrupper, der lever i Blokland. Og en af dem, det er kassettedrengene. Det er en flok drenge, der har sådan en kassettebånd optaget om halsen, fordi de nærmest er blevet helt døve, som er skader, de har haft fra fødslen, fordi de er født i det her område, hvor der er giftige gasser, der, hvad hedder det nu, siver ud fra betonvæggene. Så hos begge er betonen ødelæggende. Den står i modsætning til naturen, men den skaber også en form for ny natur, en form for betonnatur, nemlig blandet med de her kassettedrenge. Ja, gerne skifte. For lige at runde op her til sidst, altså man kan sige, i løbet af 1970'erne, og egentlig bare i løbet af første halvdel af tiden, jamen der undergår de her modernistiske boligområder en seriøs rute i den danske offentlighed.
for at repræsentere social fremskridt og det gode liv i velfærdssamfundet, så stod de nu som, kan man sige, det ultimative symbol på den her modernitetshybris. Og i den her sammenhæng kom betongen til at repræsere fremmedgørelsens materialitet. Og det er også derfor, man kan sige, at jeg kaldte det den politiske kulturhistorie. Fordi altså, det er i høj grad en kulturkritik, men det er i høj grad også en kritik af det politiske projekt, som velfærds, som kan man sige, den socialdemokratiske velfærds, kapitalaffirmative velfærdssamfund var. Så det sidste, jeg kan stille spørgsmålet, hvor vidtrækkende konsekvenser havde det her så? Jamen, hvis vi tager næste slide, jamen, så er det så vidtrækkende, at Aalborg Portland, cementfabrikken, i 1977 føler sig nødsaget til at udgive en pamflet, der hedder Beton i den danske hverdag. Og det er lidt svært, ja, det kan man stikke, men de skriver, boligområder betegnet som betonslum og motorgader i byerne kaldes betonkiler, selvom de ikke er lavet af beton. Hvad dette angår, deler betonskæbne med andre byggematerialer. Man er rent af udtryk som stenørken og asfaltjungler, der anvendt til at karakterisere storbymiljøer. Imidlertid er, når alt kommer til alt, de færreste vel i tvivl om, betonen ikke i sig selv er fjendtlig. Altså dermed, at et firma, der føler sig nødsaget til at lave en pamflet, der forklarer, hvordan beton som fysisk materiale ikke er ondt, synes jeg siger meget godt om, hvor langt det går. Og det sidste eksempel, det omhandler nogen, som man måske ikke altid taler om, når vi, taler om det, nemlig beboerne. Fordi beboerne i de her områder, jamen, de reagerer jo også på de her negative historier, der kommer. Så der er rigtig, rigtig mange eksempler på, kritiske læserbreve og lignende. Og det er en af mine yndlingscitater, som er fra en beboer i Gellerup, som i et læserbrev til Aarhus Stifttidende i forbindelse med et fjernsynsudsendelse, der hedder En kirke i beton fra 1978. Jeg vil egentlig slutte på det citat, for han skriver, og synes jeg fanger det meget godt. For beboerne er ordet beton i hvert fald afmystificeret for metafysisk indhold. Beton består af vand, sand og cement. Elementer, der ikke i sig selv indeholder nogen ondskabsfuldhed, men tværtimod er nyttige. Vi er ikke en flok betonforbrydere. Tak for det.